Yo, hej og hallo. Inden I lige får lov til at se den her video, så har jeg en lille servicemeddelelse fra fremtiden. Det der er ved det, det er, over de næste uges tid, måske to, der kommer I til at se en masse bilcontent igen. Så der er, jeg ved godt, at vi er gået direkte fra Volvoen, til vi skal ud at sejle. Spoiler alert. Videoen, der kommer efter den her, der kommer til at være en noget vedrørende noget drifting. Der er noget, der er vedrørende noget E46. OnePlus Drifteren, der er nok nogen, der husker den. Og der kommer til at være noget vedrørende Volvoen, som vi har arbejdet på det sidste stykke tid. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lige retter mit hår der, mens jeg kigger på mig selv. Det gør jeg aldrig nogensinde igen. Det jeg prøver at sige, det er, I får en lille hyggeepisode her fra en sejltur til Aalborg. Og så i næste upload, som gerne skulle være enten dagen efter eller to dage efter den her, vi vender tilbage igen efter den her episode med en masse lækker bilcontent, og jeg garanterer for, at det bliver lækkert, fordi jeg er 4 dage i fremtiden, og jeg ved, hvad der sker, og det er der mange af jer derude, der også gør, men lad være med at spoil det for nogen, alright? Tusind tak, fordi I kiggede med. Nyd videoen. Og nu kan man ikke se mig, fordi det er så mørkt. Hej! og velkommen til den her video. I dag, der skal vi ikke snakke om Volvo, selvom Volvo er nu røv. I dag, der skal vi ud og sejle. Vi skal til Aalborg. Gider du at tage de briller af? Tak. I dag skal vi ud og sejle i Amunds båd, og den holder jeg herovre på Østhavnen. Østkysten, der var den. Og vi skal til Aalborg. Og så, det tager cirka 5 timer, kan jeg forstå på det hele, og så skal vi lave mad, og så skal vi sejle hjem igen, og vi skal streame. Det bliver smadret hyggeligt. Følg med. Hej. Velkommen ombord. Jeg vil gerne lige vise hurtigt. Vi skal lige have fyldt noget vand på. Lige snart vi har gjort det, så skal vi afsted. Men det her, jeg skal lave mad senere i dag, det bliver fandme hyggeligt. Det er en god hygge. Så kan vi også sove derinde, i tilfælde af det hele går i stykker, og vi drukner. Det bliver spændende, Amon. Jeg glæder mig. Og så har vi en stream kørende. Opbevaring, der er batteri dernede. Der er stikkontakter til alt muligt herover, eller hvad man tager her, hvordan det er lavet. Gasflask er dernede, det skal sættes til, når vi skal lave mad senere. Der er noget skraldespand, brændslukker, noget mere inverter, batteriværk dernede. Der er toilet lige her, alright. Og alt hvad jeg minder om, der er også spejl, hvis man gerne vil tage make-up på. Det er hyggeligt. Alt muligt her. Og så har vi sovepladser. Hej, hallo. Jeg kan ikke huske, hvad det sidste, jeg har vlogget er. Men lad mig se, om jeg kan komme herud engang. Hvis man ikke helt kan se det, og det kan man sikkert. Så er vi kommet ud til Limfjorden. Jeg kan ikke huske, om jeg overhovedet har vlogget, at vi har været ude. Det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, jeg har vlogget, siden vi kom ind på båden. Nå, vi havde sejlet op. Der var ikke rigtig noget vind, så vi tog sejlet ned. Og vi har kørt på motorkraft lige siden. Det er sådan cirka. No. Hvad er der? Skærmen er flækket. Åh, det er så. Vi har efterhånden været undervejs i det der med om 3,5-4 timer. Og sejlet 2,5 timer sammenlagt. Så vi rammer ind i Limfjorden nu. Vi har sat gode 2,5-3 timer, før vi så nu er der. Og så må vi tage den derfra. Jeg er gået i gang med at prøve at lave noget mad hernede. Bummelummelummelum. Hører du den, Amon? Ja. Du er godt. Kan du finde vej, Amon? Hva? Kan du finde vej? Ja. Er du sikker? Nej. Du ser lidt forvirret ud. Nej. Jo. Nej. De kommer sejlende, og de vil lave nogle bølger lige om lidt. Og det skræmmer mig, fordi jeg kan ikke lide bølger. Og så er der også slag, Julie. Virtuel. Hvordan gik vi direkte fra 10 meter til 1 meter på et splitsekund? Vi sidder ikke fast, vi er 100% fri. What is it, chat? Hey! Jeg tror, vi larmede mere. Velkommen ombord. Vi er langt om længe nået til Aalborgensiske, og vi har fået Julie på besøg. Hej Julia. Hej. Tak for sidst. Vi har lige fået broen åbnet. Eller broen den åbner nu. Så vi er med vinduesfarten, alt hvad den kan trække. På vej over mod broen. Det er ret cool det her. Jeg har holdt op på den bro så mange gange. Og skulle sejle under den lige nu, det ser 10 ud af 10. Det mener jeg. Jeg håber bare, vi finder parkering. Parkering, jeg kalder det parkering, jeg ved det godt. Jeg ved godt, det ikke er parkering, men det er sjovere, at jeg kan blive ved med at kalde det parkering. Cool! We did it! Så åbner den der over lige om lidt. Jeg er så stor fan, det er helt hjernedødt. Det er ikke sidste gang det her i år. Over sommeren. Det bliver vi nødt til at gøre igen. Hey! Hvem end det der, det er? Hvad? Hvem end det er? Det er nogen, der kender os. Den hvide bil derovre. Det er i hvert fald med den her
hvor er det hygge, altså. Ja, fan. Så er vi sgu kommet til Aalborg Havn, om man vil, chat. Der hvor alle bådene holder. Og vi er bogstaveligt talt låst fast på den her side nu. Indtil i morgen klokken 5, der åbner de igen. No return. Nope. Badelavningen er også i fuld gang. Vi har rejerne klar. Vi har næsten pastaen kogt. Vi har ikke rigtig så meget plads eller mad, så vi koger lige pastaen først. Og så kommer det her i bagefter. Jeg kan ikke rigtig stege løgene først, og så det er helt andet bagefter, fordi nu har jeg allerede blandet det. Fordi jeg regner ikke med at gøre det på den her måde. Og vi ser det live. Vi har stadig besøg af Julie og Amund, som også venter på mad. Vi er lidt halvvejs sure på hinanden, fordi vi er sultne. Og solen er stille og roligt ved at komme ned. Det her, det bliver absolut ikke bedre. I want this every day. Almost. Jeg synes, der var stille hjemme ved mig, ikke? Og så får... Det er 10 ud af 10. Hvad er der kraftsus med til vejret, du? Ja, jo. Og det dufter mega dejligt. Ja, ja. Det var lidt svært at blande rundt, fordi det var lidt mindre gryde til alt for meget pasta, fordi der var en mand, der er sulten. Men ærligt talt, nu ved jeg godt, at vi ikke får særlig meget solen en gang med, ikke? Men prøv at se det her. Alright? Ja, mad lavet lige her, for så at spise det. Mine hoster. Lige her. Let's go. Hej Melina, og tak for dit host. Sorry. Ninja Panda, 50 kroner her, er lidt til båden. Vi glæder os til content, når du får købt en båd og skal sejle den hjem fra Sjælland. Jeg skal ikke sejle nogen båd hjem fra Sjælland, her, dude. Jeg køber aldrig et køretøj, eller det der minder om. Noget, der har med en motor at gøre fra Sjælland igen.